I løbet af december måned har DK Syd sendt en programserie Jul i Grænselandet, hvor et reportagehold fra DK Syd har været rundt i de sønderjyske købsteder Sønderborg, Tønder, Haderslev og Aabenraa. I denne udsendelse har vi samlet reportagerne, og du kan glæde dig til et gensyn med jul i Sønderborg, julebyen Tønder, verdens største 3D-printede julemand i Haderslev og magisk jul i Aabenraa. Vi starter med at tænde juletræet på Rådhustorvet i Sønderborg. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! God jul! Traditionen med at tænde det store juletræ på Rådhustorvet i Sønderborg har ikke tidligere været aflyst, og det blev det heller ikke i år. Men meget var dog anderledes, i det der var et forsamlingsforbud, som gjorde, at de mange børn og voksne ikke kunne nyde det store juletræ, blev tændt på stedet. I stedet har vi samlet nogle af højdepunkterne fra tændingen og borgmesterens tale, samt hvor I kan nyde julemanden sidde på balkongen. Jeg vil gerne egentlig kalde af. Ønsker jer alle sammen en rigtig god december morgen. Gå nu hjem. Og det sammen, det er for hinanden, og hygge rigtig, rigtig meget, og det må vi nemlig godt. Og I skal være derhjemme, så gå ud og nye tilværelse herude og gær, og inde i butikken. I handlerne, de er stik klar, de skal jo have købt de der julegave, og gør ikke noget lokalt endnu. Vi er julemand, og mig, vi er klar. Er I også klar? Ja. Her sætter citymanden Sørensen Nielsen nogle ord på den specielle situation i år. Vi er selvfølgelig har vi nogle restriktioner. Vi skal passe på hinanden, og vi skal passe på, at vi ikke klumpe sammen. Men som sådan er julehandlen jo, som den plejer at være. Jeg ved godt, at mange vil vælge internettet. Men hvis du vælger at shoppe online, så shop online lokalt, før du køber nogen andre steder. Det må jeg opfordringen herfra, det er, at det er fint nok at shoppe online, men gør det lokalt. I første omgang, hvis det er muligt. Vi har et interview med Martin Christensen, der er medindhaver af forretningen Wohlenberg. Her i Sønderborg, der prøver vi selvfølgelig på alle butikkerne imellem at passe på vores kunder. Det er jo en særlig tid. Det er jo en travl tid for de fleste, og grundet corona gør det jo, at vi skal tage en masse forholdsregler. Vi prøver så vidt muligt at skabe stadig den hyggelige stemning, men det er en meget, meget særlig tid, det her. Det er det. Vi forventer jo masser af folk i butikkerne, og det er jo svært, når der bare i vores butik herinde er der jo et maks på 13 af gangen, så vi gør jo en masse tanker om, hvordan gør vi lige det. Altså på en normal travl dag, jamen der har vi jo også i løbet af dagen nogle gange 20 og 30 mand stående i kø. Så det giver sig selv, det giver nogle problematikker i forhold til, at der pludselig kun kan være 13. Men vi gør også en masse tanker, og vi har nogle løsninger, i hvert fald idéer omkring løsninger, og det skal jo bare gennemføres på bedste mulig manier, ikke? Vi skal nok komme igennem, det er jeg sikker på. Mange af butikkerne har jo forsøgt via Facebook og sociale medier og andre sociale medier at tilbyde deres varer ud til deres kunder, som måske ikke absolut kommer ned i byen. Ikke alle har online shops, desværre. Så ikke alle kan sælge ud til kunderne. Men jeg vil sige, at kunderne er rigtig, rigtig gode til at bakke os op og gode til at komme til Sønderborg og handle. Med forsikring, selvfølgelig med alle restriktioner, der er, hvor vi passer på hinanden og håndsprit, mundbind, alle de her ting. Så kunderne er rigtig gode til at bruge Sønderborg, og det er vi super, super glade for, at de handler lokalt. Det er virkelig vigtigt for os, for byen og for os alle sammen. Vi har eksempelvis fået lavet en ny hjemmeside, men med nyt kommer der også nye udfordringer. Så vores side er ikke helt up to date endnu. Vi prøver bedst muligt, men bare det, at vi har fået en ny side, kunne vi se i starten af corona, bragte i hvert fald ekstra, hvad skal man sige, aktivitet på vores hjemmeside. Vi havde faktisk i starten af corona en stigning på over 40% på nethandel. Så selvfølgelig så er vi klar over, at nethandlen blomstrer i tiden, og vi prøver at følge med så godt, som vi nu kan. Vi koncentrerer os mest om den fysiske handel, men vi prøver selvfølgelig også på at blive up to date der. I år har vi faktisk gjort det, at vi har lagt, i starten havde vi lagt vores markedsføring kun i, eller meget af det i Tyskland og på Sjælland. Tyskland er jo stort set lukket, så vi har i hvert fald vendt blikket mod Sjælland. Vi har jo vores kære hotel, Alsik, som viser nogle rigtig flotte udsendelser og sætter Sønderborg på landkortet. Og rigtig mange sjællandere har egentlig
fundet ud af, at vi skal ned og se det der smukke Sønderborg. Så vi markedsfører os på Sjælland. Selvfølgelig markedsfører vi os også ved vores egne kunder, men på Sjælland der giver vi den gas, fordi vi vil rigtig gerne have nogle af alle de her sjællandere til Sønderborg. Og det får vi, og det kan vi mærke ude i butikkerne og byen, og det er vi rigtig glade for. Overordnet set, så gør man jo det, at man prøver at gøre byen hyggelig med juletræer og julebelysning osv. Vi er jo en stærk handelsstandsforening, der ligesom står sammen om det her. Og vi håber selvfølgelig på, at der er flere butikkerne, der melder sig ind, så vi bliver endnu stærkere. Men gør det så hyggeligt, som det nu kan. Der er jo kommet en masse standpunkter her i byen, hvor der er store julemænd og store, hvad hedder det... snibboldfigurer, og jeg skal komme efter dig, det ene og det andet, som folk kan gå hen og få taget billeder ved, og så videre. Så man gør, hvad man kan for ligesom at skabe de her knudepunkter, vil jeg hellere kalde dem, for byen, hvor der er den her ekstraordinære julestemning. Det er jo ikke Flensborg med lange gader, med gløk og alt muligt andet, men det er ikke nødvendigvis godt for en julehandel, at folk vil gå fulde rundt i alle hjørner, og det er jo heller ikke tiden til det lige nu, kan man sige. Så... det er, hvad det er, skulle jeg til at sige, med byens handel her. Når vi nu har en statsminister, der opfordrer folk til at handle på nettet, så kan det jo være rigtig svært. Jeg håber, at folk de har den her lokal patriotisme. Ja, det kan jeg ikke sige, så det bliver nok nødt til at klippe ud. Jeg håber, at folk de handler lokalt og virkelig tænker sig om, når de nu bestiller juleopgaver. Fordi at, hvis vi ikke bruger de lokale butikker, så er det jo ikke sikkert, at de er der mere fremadrettet. Så det er ikke en løftet pegefinger overhovedet. Vi er bare rigtig glade for alle dem, der shopper lokalt. Billedet, der tegner sig stille og roligt, det er jo, at vi får en stærk julehandel som udgangspunkt. Vi tror på, at kunderne nok skal finde ud. Det, der er særligt ved vores butik, det er jo netop, at vi har gaveløsninger. Ikke? Vi kan sige allerede nu, at vi ved, at vi ikke er lige så hårdt ramt som mange andre. Og det er jo netop, fordi vi måske ikke er det sted, man vælger os bare. Altså, når man ikke kan gå ud og købe... dyr bil eller alt muligt andet, man skal spare på lige nu, jamen så kan man godt tillade sig at nyde et godt glas vin i weekenden, eller give en lille gave til dem, man nu holder af alligevel. Ikke? Så vi er meget, meget fortrøstningsfulde for en god julehandel. Og det håber vi jo selvfølgelig viser sig at være rigtigt, når vi står den 24. december. Ikke? Vi har jo desværre med de nye restriktioner blevet nødt til at korte vores gospelkor ned til et 4-personers gospelkor, som synger julesange, og vores garde, som har været i byen i dag, jamen det er et 10-personers hold. De spiller 10 og 10 og går rundt og skal holde afstand. Og det er jo den situation og den tid, vi er i nu med corona, at det er desværre det, vi er nødt til. Men sådan er det. Så hygger vi os på den måde, og vi får jo alligevel, julen kommer jo uanset. Så julen kommer også til Sønderborg, det er jeg helt sikker på. Jamen, der er jo ikke rigtig noget i forhold til, hvad der plejer at være. Og det er jo selvfølgelig grundet covid-19. I dag, hvor vi står og taler her, jamen, der er som lidt skulle der have været juletræstænge ned ad gaden. Og ja, juletræet bliver tændt, men de her, jeg har lyst til at sige, tusindvis af børn, der plejer at møde op med forældre her ned ad gaden, de kommer jo ikke i dag, for man kan jo ikke invitere til disse slags arrangementer. Og jamen, for butikken her, jamen, vi plejer jo at have masser af smagninger. Her mellem jul og nytår har vi jo den store champagnesmagning normalt, hvor vi har 150 gæster med der. Den har vi også været nødt til at aflyse i år, fordi at vi ligesom ikke kan byde ind til sådan noget her midt i corona. Vi sidder jo i det der citycheferne DK, og alle handelsstandsforeninger i Danmark har samme udfordring, corona. Og vi kæmper hver især med næb og klør med de restriktioner og de muligheder, vi nu har for at lave en corona-rigtig jul, uden os folk, de stemler for meget sammen. Og det er uanset, om du kommer fra Sønderborg, Tønder, Aalborg, Aarhus, København. Jamen, vi har alle sammen de samme udfordringer. Så vi vil selvfølgelig gøre os bedste for at få en fantastisk jul med de muligheder, vi nu har. Så, og det er uanset, om du er i Sønderborg eller hvor du er henne. Så. Det er jo klart, at det er ikke lige tiden nu til at invitere til alt muligt. Så jeg tror på, at vi ser et endnu stærkere billede af, hvor Sønderborg gerne vil hen til næste år. Vi lader covid-19 være covid-19 i år og hygger os alligevel, men kendetegnene, jeg tror på, det må blive senere, og vi får lov at skille os ud. Ikke nu her i midt i coronatiden. Vores hoteller i Sønderborg, de er jo godt booket, og det er vi jo rigtig glade for, at når folk nu ikke kan tage ud af landet, at de så vælger at tage til Sønderborg, for vi har så meget at byde på i Sønderborg. Så det er vi jo... Det mærker vi jo. Alsik er jo booket. De andre hoteller melder mange gange ud, eller har ofte meldt udsolgt. Så der er mange, der kommer til, som ikke kommer fra Sønderborg. Og det er vi rigtig glade for.
Og hvad med butikkerne? Butikkerne er jo super glade for det, for man kan jo også se på deres omsætning, at de turister, vi har, de lægger nogle penge i Sønderborg, og det er vi virkelig glade for. Så vi er selvfølgelig glade for vores egne kunder, men vi er også rigtig glade for turisterne. Fra Sønderborg tager vi vestpå til julebyen i Tønder. Vi skal blandt andet på rundtur i det landskendte Det Gamle Apotek, men først taler vi med borgmester Erik Frandsen om, hvordan julebyen Tønder klarer sig i en coronatid. Nu viser vi andet afsnit af Jul i Grænselandet, som er fra julebyen i Tønder. Julebyen er smukt pyntet og rigtig hyggelig, for de trods alt mange mennesker, der bevæger sig rundt på en kold dag. Vi får her et interview med borgmester Henrik Frandsen, der fortæller lidt om udfordringen med corona og julen. Jamen, det er jo et spørgsmål om, at man hele tiden forholder sig til, hvordan smittesituationen er, hvad der er muligt, hvad der er lovligt. Og så holder en rigtig god dialog. Vi har en god dialog med Handelsstandsforeningen. Vi har en god dialog med politiet. Vi havde dem hernede sidste mandag og gå en tur igennem området for at se, om det var, som det skulle være. Fordi det, jeg tænker, er vigtigt i en coronatid og julehandel, det er, at vi gør det trygt for borgerne at komme og handle i Tønder. At vi får meldt ud, at det er trygt, og at de roligt kan komme her. Og at vi har haft myndighederne til at se på det, og at tingene er, så man ikke risikerer noget ved at komme her. Fordi vi hører jo rigtig mange ting i medierne om farer og så videre. Men i Tønder, der er det trygt at handle, der kan man roligt komme. Det gælder i hele Tønder Kommune, der kan man roligt komme og handle ind til jul. Formanden for Handelsstandsforeningen fortæller lidt om, hvad det er juleoplevelser i Tønder. Vi gør rigtig meget ud af at sørge for, at kunderne, der kommer ind i forretningen, at de føler sig sikre. Og det er vi jo efterhånden blevet verdensmester i, at sørge for, at alle restriktioner overholdes inde i forretningerne. Og så gør vi altså også noget ud af at kredse for vores kunder. Ja, så Handelsforeningen har været meget grundig at gøre det sikkert for alle folk. Og inde i apoteket for os, der har vi gjort den ensrettet, så man går sikkert igennem vores 46 rum. Så har vi lavet kasseområdet både foran i butikken og bag i butikken. Så der er masser af plads til alle kunder, og de kan føle sig trygt inde i butikken. Jeg ved, at der er rigtig mange butikker, som også selv har en nethandelsafdeling. Jeg ved også, at der er nogen, der siger, at vi kører på med handel, som vi kender det. Og det, der er vigtigt, tænker jeg, i sådan en, når man har de to muligheder, det er, at butikkerne de hele tiden tænker i, hvordan får vi folk ind i butikkerne, hvordan får vi til at komme og handle, gør sig attraktive at være i. De kan yde en service, som man ikke kan yde ved nethandel. Og det, jeg oplever i Tønder, det er, at de har faktisk god succes med at få folk til at komme til Tønder og handle. Der er selvfølgelig en meget stor udfordring i år, fordi vi har den coronasituation, vi har. Vi mangler de tyske turister. Men jeg tænker, at det gælder om at gøre sig lækker, hvis man må sige det på den måde, som butik. Vi har i Handelsstandsregi sat et projekt i gang i forhold til at få alle vores små butikker ud på nettet med deres varer. Og vi arbejder sammen med Rømø Tønder Turistforening omkring at lave en digital platform, altså hvor der er et websalgsmodul. Og det skal jo siges, at der er en lang række forretninger nede i gaden hernede her, som har meget stor succes med at hente omsætningen på nettet. Og det går fortrinsvis også til kunder, som kender byen, kender butikken i forvejen, som så har mulighed for i løbet af året at vende tilbage og handle, og især her under coronaen faktisk at støtte forretningen, som de kender så godt. Jamen i Tønder, det er jo oplevelsen, vi sælger det på. Det er jo en gammel købstad og utrolig smuk, så hvis I ser aftenbelysningen her, det finder man ikke mange steder hernede i Sønderjylland. Og der kommer folk langvejs fra for at opleve det, så det er en oplevelse og det er en skattekist at komme til Tønder. Handelsstandsforeningen i Tønder og generelt i Tønder Kommune, der gør handelsstandsforeningerne rigtig meget ud af at gøre opmærksom på sig selv. De markedsfører sig rigtig flot, de pynter byen op, de laver torv, som vi har det lige her bag ved mig, som virkelig er lækkert og som er indbydende. Og som folk gerne vil komme og opleve. Et normalt år, der er der rigtig mange aktiviteter også, som gør, at folk faktisk får en oplevelse, når de kommer til Tønder og handler, også til de andre byer i kommunen og handler.
Udover det, så er det selvfølgelig også vigtigt, at man har nogle gode butikker, man yder en fantastisk service, og det gør man i hvert fald også i år, selvom vi har corona, så har folk også en første klasse service. Så det gælder om at gøre opmærksom på sig selv, og så når man har fået folk herind, så skal de have en god oplevelse. Altså, vi har jo netop på grund af den her coronasituation her, der har vi jo her i årets løb her blevet tvunget til at skrotte en masse arrangementer, events osv., fordi det simpelthen var uforsvarligt. Og også fordi, at mange af de events, som vi laver, kræver måneders forberedelse, så vi har i god tid sagt, at det er ikke forsvarligt at gennemføre det, det er for usikkert. Og de penge, dem har vi så brugt til ekstra markedsføring. Vi har samarbejdet med Rømø Tønder Turistforening med en landsdækkende reklamefilm, som er kørt på TV2, også regionerne. Og DK4, alle mulige forskellige stationer har det kørt på. Så vi har virkelig lagt meget i det, også med landsdækkende avisannoncer. Og så selvfølgelig har der været udfordringen med det tyske marked, hvor vi jo hele tiden har haft annoncer med over, hvor vi har gjort opmærksom på, at Tønder er altså stadigvæk, og vi savner vores tyske kunder. Jeg kan kun tale for det gamle optik, ikke? Og det gør vi jo af det, at vi er jo på alle sociale medier, gør vi reklamer omkring det gamle optik, og så har vi lange åbningstider, og gør en masse i haven i apoteket, hvor vi serverer om lørdag og søndag vafler, så vi får lavet en stor oplevelse for børnefamilier, og så man både kan handle, og man kan hygge sig sammen med sine venner og familie. I år der er det anderledes, end det plejer at være. Normalt så er der et hav af aktiviteter hele november og hele december, fordi man vil trække folk til. Det er desværre ikke muligt i år på grund af coronarestriktioner, og derfor har man tilpasset det hele. Så der er ikke så mange aktiviteter, men alligevel er der jo aktivitet, fordi byen er pyntet op. Gaden ser flot ud, der er en julemand, der går rundt osv. Og man kan også stadigvæk få gløk og æbleskiver på torvet. Så der er aktiviteter, men det er tilpasset det, at vi har en coronasituation. Fordi det, der igen er vigtigt, det er, at man gør det på en måde, så folk føler sig trygge, så de gerne vil gå ud og handle, så de ikke bliver nervøse, så vi får så mange som muligt til rent faktisk at møde op i gågaden og handle. Tønder er jo en grænseby, og godt og vel 40% af vores omsætning, den går sydover. Tønder har jo et opland lige syd for her, hvor Tønder reelt set er hovedbyen, når vi ser på størrelsen af byerne hernede. Der er godt og vel 39-40.000 indbyggere syd for Tønder, og godt og vel 36-37 her i Tønder Kommune. Så Tønder er et handelscentrum for et meget, meget stort opland. Og det gør så også, at vi mangler noget omsætning fra det tyske. Og så skal det så omvendt siges her den her sommer her, hvor folk ikke har kunnet rejse ud. Der har vi jo set, at der har været mange indlandsturister. Og her i løbet af sommeren, der har vi været rigtig, rigtig godt besøgt. Så jeg vil sige det sådan. Når vi ser det sådan over et år, så tror jeg, at vi lander et pænt resultat samlet set. Men der er jo stadigvæk nogle forretninger, som er meget specielle, som måske har mere svært ved det. Ja, selvfølgelig er vi i Tønder jo ramt af, at grænsen er lukket, så der mangler nogle tyskere. Men heldigvis er der mange danskere, der kommer til Tønder, fordi at den er så hyggelig oplyst, som den er i år, med utrolig meget belysning omkring alle bygninger, at lave silhuetbelysning. Og så vi har besøg af rigtig mange danskere. Eller et mundhæld, der siger, at det er i Tønder, julen den begynder. Så vi er de første i Tønder til at starte op med juleudsmykning, med juleaktiviteter hver eneste år. Vi starter allerede i begyndelsen af november. Så den vej rundt har vi jo rigtig godt fat i kunderne i rigtig lang tid. Og man kan komme til Tønder, også når man vil handle tidlige julegaver og opleve julestemning. Så der har vi i hvert fald fat i noget specielt der. Nu havde vi jo her med de nye restriktioner, der kom her for godt og vel 2 uger siden her, der blev det jo kraftigt indskrænket med forsamlingsforbud med 10 personer. Det blev jo lige forlænget her for nylig her, så det har jo så gjort, at vi blev nødt til at stryge nogle af de ting, og det havde vi faktisk gjort i forvejen, fordi vi selv synes, at det var måske ikke lige helt forsvarligt. Vi havde så vores 5 små julehytter heroppe her, hvor vi havde bemanding på, og det, da de nye restriktioner kom, der bad vi myndigheden om at komme og kigge på det. De sagde, at altså, forsamlingsforbud 10 mand, det kan ikke gennemføres. Så de er her stadigvæk, og man kan komme ned og kigge, man kan nyde belysning og det hele, men lige nu er de ikke åbne. Men resten af byen og alle butikkerne der, det står vidt åbent. Det er det, der kendetegner Tønder, vil jeg sige. Det er jo, at hvis man kigger op, så ser man de flotte gamle købstadsbygninger, som gør Tønder helt enestående.
Vi har nogle rejsevejledninger. Vi har Udenrigsministeriets rejsevejledninger, der siger, at tyskere ikke må komme til Danmark, medmindre de har et anerkendelsesværdigt formål. At man er nervøs syd for grænsen også med at tage til Danmark. Det betyder jo, at vi stort set ikke har tyske kunder i Tønder Kommune generelt her i julehandlen. Og det er et meget stort problem. Det gør jo, at der mangler kunder i butikkerne. Der er så nok flere danskere, der vil vælge at handle dansk i år, og måske ikke tager til Flensborg, tager til Hamburg osv. Men samlet set, så mangler vi altså kunder, det er jeg bare nødt til at sige. Og det er noget af det, der vil komme til at presse butikkerne, handelslivet i Tønder Kommune fremover. Derfor tænker jeg også, at samfundet har en eller anden opgave i at finde ud af, om man skal lave et eller andet specielt for Tønder, specielt for grænselandskommunerne, fordi vi jo mangler vores sydlige opland. Altså det svarer jo til, at man siger Aarhus Kommune, der måtte folk, der bor syd for Aarhus Kommune, de måtte ikke komme til Aarhus Kommune, til Aarhus og handle i julen. Det vil man også kunne mærke i Aarhus. Det er præcis det samme, vi oplever her i Tønder, at dem, der bor syd for Tønder Kommune, de har faktisk ikke mulighed for at komme til Tønder og handle. Det gør, at vi mangler kunder i butikkerne. Altså, vi kan mærke helt klart, at det er meget indland. Det er meget København, Nordsjælland, Aarhus, storbyerne, hvor de kommer til Tønder. Vi har kunnet mærke mange kunder, der kommer ind til os i vores butikker. Det er folk, der er 2 dage i Haderslev. Så er de 2 dage i Sønderborg. Og så er der lige et ophold i Aabenraa, og så er det Tønder, selvfølgelig. Og så skal de så op ad vestkysten. Og det er jo det, der faktisk er dejligt at se. Altså, det er jo glade mennesker, der kommer ind, og de står og siger, jamen, vi har da altid vidst, at der var noget, der hedder Tønder, men hvor er det da dejligt at være her, og hvor er det en spændende by, og så videre, og hvor er det dejlige hus, der er her, og hygge. Og det er jo faktisk det, vi står nu og ser her. Man kan se gågaden lige om bag mig. Altså, det emmer jo simpelthen af juleglade. Og det skal jo siges for Handelsstandsforeningens frivillige korps, der sætter det her op, alle julekæder og ranker og alt. Der har vi jo lavet sådan et lille overslag, altså det er for cirka 1 million i frivillige timer, der bliver lagt i det her. Og det er jo derfor, det er folk, der virkelig brænder for det her. Og det er de frivillige, der bærer det. På et meget, meget lavt budget, men det lykkes altid. Ja, vi kan jo mærke, at der er mange flere danskere, der handler og kommer langvejsfra til Tønder end tidligere. Specielt i sommer, så har vi jo oplevet massiv tilstrømning til Tønder. Og til marsken, sort sol, og der er rigtig mange, der kommer ned til i Tønder. Og det nyder vi godt af i handlen. Vi får her en rundvisning på det gamle apotek. Jamen, det er fra 1595. Og så i 1671 blev det lavet om til et apotek. Og i 1989, der laver vi det så til den butik, du ser i dag. Men jeg vil gerne vise jer med på en rundtur i apoteket. Hvis I lige ser og sender lidt historie omkring bygningen. Det er jo en bygning, der er 1200 kvadratmeter. Der er 46 rum. Og når I ser indgangen her, den er helt speciel. Hele den her portal, I ser her, det stammer fra det gamle slot i Tønder. Hvor man i sin tid troede, man skulle have det i vejen op til slottet. Men så viste karreten, hun kom igennem. Og dengang apotekeren fik så den her placeret på huset her. Derfor har vi i dag den her portal. Nu vil jeg prøve at vise jer apoteket og alle dens hemmelige rum. Så mange af de varer, I finder her i apoteket, dem har vi selv tegnet. Vi har et stort hold ude i industrien med 30 folk, der arbejder med at udvikle nye varer, og hvor vi selv tegner dem og får dem produceret forskellige steder i verden. Så det er helt specielle varer, man finder i apoteket. Hvis man har tid, så er der mange gode detaljer også på at se brændovnen derovre. Så har vi trælegetøj, og så folk er rigtig meget interesseret i år. Det var det gamle apotek. Vi håber at se jer i år. I kan trygt komme hos os, og vi håber, at vi kan skabe en stor oplevelse for jer. I Haderslev starter vi på et af byens juleudsmykkede torve, Gravene,
hvor vi blandt andet møder verdens største 3D-printede julemand. Senere tager handelskoordinator Christian Schulz os med lidt op ad gågaden, hvor vi kigger ind i nogle af byens juleudsmykkede forretninger. Programserien Jul i Grænselandet, hvor vi tager rundt til de sønderjyske købsteder, er vi med dette tredje afsnit nået til julebyen Haderslev. Vi mødes først med handelskoordinator Christian Schulz, der vil fortælle om, hvordan Haderslevs butikker sammen med kommunen gør Haderslev til en festlig juleby. Vi sørger for, at der er juletræ til byens borgere. Og så har vi jo gjort noget ret ekstraordinært i Haderslev i år. Vi har nemlig fået verdens største 3D-printede julemand. Intet mindre end en sensation, sådan set. Det har vi nu, som vi kan tilbyde borgerne også. Og det er vi jo rigtig, rigtig glade for. For normalt der har vi jo det koncept, at børnene de plejer at tage op og vække julemanden. Det kan vi ikke på samme måde gøre for dem i år, på grund af de tider og coronatider, som vi jo som bekendt lever i. Og så er det jo dejligt, at vi kan sørge for, at der kommer en julemand ned og stå her på gravene, den mest centrale plads. Så kan man jo gå en tur med sin familie, eller måske endda køre et par omgange hernede. Og på den måde også forsynet er, og det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Det vidner om, at det ikke bare er en god idé, rent kreativ og innovativ, men faktisk også er en hjertevarm idé, for den sørger netop for at tage hånd om alle, også de syge og sårbare, som også har mulighed for at komme ned og se en julemand. Så det kan jeg virkelig godt lide. Det er os, der har lavet og printet den store julemand, der står her i baggrunden. Julemanden han er lavet af 137 individuelle dele, og den har taget 3.500 timer at printe. Det vil svare til en printer, der har stået og kørt i 145 dage, non-stop, 24/7. Men vi har simpelthen haft op til 7 printere i gang med at køre ham her, fordi vi har haft 26 dage til at lave ham. Så det er vores, det er en måneds arbejde, der står her, hvor vi har arbejdet dag og nat og hver weekend. Så jeg glæder mig til, at jeg skal holde weekend nu her bagefter, og når vi er færdige med at præsentere ham for alt sammen. Vi har ikke sådan decideret juletime i år. Det skulle så være julehygge, og vi har lavet sådan nogle store ting, hvor der står jul i Haderslev, når man kommer gående ind i gågaden. Og så det, hvor vi har, i hvert fald har lavet, som mange byer ikke har, det er, at vi har så valgt, det kan vi se, når vi kommer ned i byen senere, at vi har valgt at sige, at vi har julemusik i gågaden. Så det vil sige, at alle folk kan gå sådan og komme lidt i julemode, og vi tror, at hvis de kommer i stemning, så er man også klar til at måske at bruge lidt ekstra penge. Jamen, Haderslev butikkerne generelt, efter mit indtryk i hvert fald, har været utrolig innovative, har været rigtig, rigtig gode til at støtte hinanden op lokalt, har lavet mere merchandise, for det også minder forbrugerne om, altså de lokale forbrugere, de skal huske at handle lokalt, og huske at støtte deres lokale butikker, og det kan jeg kun støtte dem op i. Det er en rigtig god opfordring, og det vil jo også, jeg tror, at langt de fleste også vil benytte sig af i et år, som netop corona har været. Jeg tror, mange har brugt lige præcis coronaåret til at være endnu mere lokale. Mange har jo også fået lidt flere penge mellem hænderne, fordi de ikke kan komme ud og rejse og tilsvarende. Så måske der kommer lidt ekstra under juletræet i år, og gerne fra lokale butikker, det vil være skønt. Ja, det er jo sådan, heldigvis har vores butikker ikke lukket, så det kan man sige, det er i hvert fald det positive. Men når man siger, at de aktiviteter, vi så har iværksat i Haderslev, så er de også blevet ændret i forhold til de retningslinjer, som myndighederne har lavet. Og det er blandt andet, at vi ikke må forsamles ret mange mennesker, så derfor er der ingen officiel julemandsvækning med 1.200 børn. Der er vi nødt til at lave en virtuel vækning. Og vi har også måttet aflyse nogle ting, nemlig sådan noget med, at vi har kanekørsel, og vi har haft et lille tog kørende og sådan nogle ting. Det har vi måttet aflyse og lave nogle anderledes ting. Og det er blandt andet julemanden, som vi har lavet i Haderslev. Vores gængse julemand, som ligger og sover et sted her i byen. Jeg kan ikke afsløre, hvor det er henad, men han vil modtage et brev på et tidspunkt, som han vil læse. Så meget kan jeg godt afsløre. Og så skal byens børn stadig gå med til at vække ham. Men det bliver på en anden måde, end vi plejer at gøre det, fordi vi har jo nogle corona-hensyn, vi skal tage. Jeg vil ikke løfte sløret for mere allerede nu. Det skal også være lidt en overraskelse. Da vi lavede ham nede på virksomheden nede ved 3D Print Danmark, der var vi nødt til at gøre ham 6 cm slankere, fordi ellers kunne vi ikke få ham ud af vores vindue. Det var vi simpelthen nødt til, fordi vores vindue var nøjagtigt 1,62 m i bredden, så vi har lige lavet ham 1,60 m i bredden, så lidt slankere end den rigtige model var. Det er måske godt nok i dag, at han er blevet lidt slankere også.
Heldigvis er der rigtig mange butikker, der også har koblet sig på nethandlen og er klar til, hvis der nu skulle komme en noget af anden bølgen, har jo kommet lidt nu her, men så kommer en tredje bølge, hvor der siger, at nu skal vi lukke butikkerne, så er der faktisk rigtig mange butikker, der har garderet sig og også har lavet netbutikhandel. Det har vi også selv gjort i her slå butikkerne. Vi har lavet sådan eksempelvis sådan en gaveportal, hvor vi har sagt, at julegaverne kan købes på den her gaveportal for alle personaleforeninger og sådan noget. Så vi har prøvet på at lave nogle aktiviteter under coronaen her. Jamen, det er jo en af de butikker, som man allerede kan se. De har allerede gjort noget ud af juleudsmykningen, og det kan vi sige. Folk er undervejs nu her, og julen nærmer sig. Så der er dømme hygge i byen i hvert fald. Så hvis man tager og ser, også når man tager hele view ud over, det er rigtig, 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 rigtig flot. Så vi synes godt, vi kan være vores julebelysning kendt i byen i hvert fald. Og vi har så valgt at sige, at vi har sat højtaler op i hele gågaden. Og det har vi gjort, fordi vi tror, at folk, når de lytter til lidt musik, så tror vi også, at de ligesom bliver mere glade og gerne vil bruge måske nogle ekstra penge her i julen. Så det er det, der er vores forhåbninger i hvert fald. Selvom vi ved godt, at der er jo det der med, at man skal huske at have mundbind på. Jeg har da også nogle gange taget mig selv lige på søren, jeg skal lige huske at have mit mundbind på. Så jeg tror, at det her det er måske en af de butikker, vi lige skal prøve ind til. Ja, det er sådan, når vi kommer ind i alle vores butikker, så er vi jo nødt til at sørge for, at vi i hvert fald har spritet hænder af. Så det gælder for mig, som alle mulige andre også. Ida, nu er det jo coronatid, og hvad har I gjort specielt her i forretningen i forhold til at tænke på, at der er mange, der er nervøse? Vi har gjort det, at først og fremmest har vi håndsprit i døren. Der står en pakke med mundbind også, som man også kan købe i sort og lysrød. Så sælger vi rigtig mange af vores visirer her. Det er gået rigtig, rigtig stærkt med dem. Der er stor efterspørgsel på det, og og så tager vi jo selvfølgelig alle vores forholdsregler, det spritter godt af, og har fået sådan en fin klister hen på Dankort-terminalen, som selv renser, så man heller ikke skal tænke på, om der sidder noget derhenne. Så vi gør rigtig mange tiltag. Vi kører ud med pakker, hvis man ikke har lyst til at komme ned i butikkerne, eller generelt bare i dagligtimerne, så også får menneske der. Og så bruger vi rigtig meget de sociale medier til at komme ud til folk, i stedet for, at folk skal komme ned i butikkerne. Men vi vil også rigtig gerne have folk i butikkerne. Laver I nogle specielle initiativer sådan i forbindelse med coronaen her? Vi har faktisk haft rigtig stor efterspørgsel på, om man kunne komme herned efter arbejde. Nogle veninder imellem 5 og 7 personer, og så kan du gå og snuse lidt til, hvad det måske kunne være til juleønsker, men også bare at handle, så stiller vi gerne personale til rådighed efter lukketid, så vi også kan få lidt inspiration den vej igennem. Hvad er jeres forventninger så til vores julehandel? Altså, vi kan jo mærke, at vi startede 2 uger før, men vores forventninger er rigtig, rigtig gode. Vi forventer, at det skal blive en rigtig god julehandel, og vi er faktisk slet ikke så bange for det. Igen fordi, at vi synes, at folk er rigtig, rigtig gode til at spritte af og holde den afstand, der nu skal være. Så det synes jeg faktisk, at folk er rigtig, rigtig gode til. Så vi er ikke så nervøse for julehandlen. Nej, og så har I jo også en webshop, hvis det er sådan, at der er nogen, der siger, at nu er det webshop, der kommer en stor del af omsætningen på, men I har jeres egen webshop? Ja, vi har vores egen webshop. Den kører, så der er run på den i hvert fald, kan vi godt mærke. Men det er jo kun fedt, altså det giver noget travlhed også i butikkerne, og det giver også plads til, at man kan få nogle nye ting ind, så det er super fedt, at vi også har det ved siden af. Vores julehandel startede jo for 14 dage siden, kunne vi godt mærke, og folk er ved at have styr på julegaverne, kan man godt mærke. Men det er jo også igen for os lidt om menneske, at vi ikke alle sammen skal samles den 22. og 23. hvor vi alle skal have købt de sidste julegaver. Der synes jeg, folk er ret langt fremme nu i forhold til, hvad de var sidste år måske. Jamen, vi er så faktisk ikke nervøs for årets julehandel. Det er sådan, at rigtig mange fik jo ekstra penge udbetalt i forbindelse med de 3 ugers indefrosne feriepenge. Så der kan man sige, at det gav lige et rigtigt scoop i forhold til julehandlen og den handel, der var inden jul her.
Så vi synes faktisk, at det går rigtig godt ude i butikkerne. Vi har åbnet 10 nye butikker under corona. Det er ikke mange byer, der kan prale med det. Jeg er jo rigtig glad for, at de her penge, som blev udbetalt ekstra, de 3 ugers feriepenge, og nu kommer der måske 2 uger her i januar og februar, der er jeg jo rigtig glad for, at de i hvert fald ikke var mulige for, at folk skulle komme og rejse. Så jeg tror, at det er godt for butikkerne det her, at man kan komme ud fysisk, og mange vil også gerne opleve julestemningen og hyggen og duften af mandler og gløgg og så videre. Så jeg tror, at julehandlen er bestemt ikke død. Den dør ikke med hverken corona eller med nethandlen. Så julehandlen, den skal være, og julestemningen, den får vi i hvert fald i Haderslev. Nu er det jo coronatid, Lone. Ja. Hvordan kan I mærke det? Nej, jeg synes ikke, vi kan mærke det så meget i butikken nu, men det kunne vi selvfølgelig i foråret, da det blev lukket ned. Vi har jo ikke haft lukket ned, så vi kan ikke. Vi synes ikke, vi er ramt så hårdt som mange andre. Vi har et godt erhvervsliv i Haderslev, de støtter os rigtig godt, så det er vi rigtig glade. Hvordan tager kunderne det der med, at de skal bruge mundbind og spritte af? Ingen problem, overhovedet ingen problem. Der er der selvfølgelig nogen, der kommer ind og lige har glemt det, så siger vi til dem, og så skynder de sig at tage det på. Det er rent for glemt. Det har vi ikke noget problem med. Super. Og I er helt klar til julehandlen så? Fuldstændig. Orden, de vælger ind. Vi kan ikke klage. Så det vil sige, at det er kun op på succesen, så det drejer sig kun om at sælge en masse varer. Ja, der skal bare folk lige skal bare komme ind. Vi er klar. Kan I mærke noget på folks julestemning? Er folk ved at være klar sådan til at... Folk har været helt vilde i år. Altså julegaver, rom, gin, portvin, altså julegaver, kalender, hvad skal jeg kalde det? Ja, adventskalender, julekalender. Det er væk alt. Hylder og chokolade, alt. Folk har været ude i god tid. Jeg tror, folk skal bekale hinanden, fordi de ikke har noget at give sig til. Kan I mærke lidt, at folk måske har fået ekstra penge? Jeg tænker på de der feriepenge. Så nu kan man ikke komme ud og rejse jo. Så det er jo sandsynligt. Folk bruger pengene på sig selv. Ja, det kan man godt. Så I kan mærke, at de er blevet brugt til forbrug, i stedet for at tage ud og rejse. Man kunne jo godt frygte, at hvis det var sådan, så var det jo typisk rejser, man havde brugt de der ekstra penge på. Som man havde. De er i hvert fald tidligt ude over, det har vi aldrig prøvet før. Så det må være noget at gøre med, at de har fået nogle flere penge. Ja, sådan generelt kan vi sige i hvert fald, at vi synes, at vores juletræer i år har vi været rigtig heldige med. Det er sådan, at normalt der er juletræerne, de bliver doneret fra private, som skal have et juletræ, de skal have fældet i deres have, og det kommer kommunen så at gøre. Og det har de så gjort i år også, som man kan sige, vi har været rigtig, rigtig heldige med deres udseende i år. Vi havde jo en episode for 2 år siden, hvor vi lige pludselig blev kort til at have Danmarks grimmeste juletræ. Det fik så heller ikke lov til at stå. Mere end 2 dage, så fik jeg det fjernet, så vi fik et nyt. Så den skal vi i hvert fald ikke ud i år. Ja, jeg synes, I skal lægge mærke til, at den stemning, der ligesom er, når man går igennem byen. Altså, specielt musikken, synes jeg, det er der hvor vi adskiller os fra andre. Så jeg tror, at I kan glæde jer til, at der er nogen, der har gjort meget ud af at pynte butikkerne og sådan nogle ting. Så det tror jeg bliver rigtig godt. Vi har noget, som de ikke har nogen andre steder i hele verden, nemlig vores 3D-printede julemand. Og det er jeg bare lige minde om, at den her julemand er jo ekstraordinært flot, og der er lagt utrolig mange arbejdstimer i den. Og det har ikke været nemt, og den her proces har ikke med at få lavet sådan en julemand. Jeg håber, at du om lidt vil spørge ham, du også skal interviewe, som er en af repræsentanterne bag firmaet 3D-print Danmark, om hvordan de har fået fragten herned. Det i sig selv er en komisk historie. Så der er så masser at ske i den. Han vejer 135 kilo. Det er jo ikke ret meget for så stor en skulptur. Så hvis man vil gå hen og skubbe til sådan en, så vil man godt kunne vælte ham. Så det er simpelthen ren og skær sikkerhed, så vi ikke har ham til at vælte ned over noget, at vi har valgt at sætte ham fast. Men nogle blokke, der faktisk vejer 180 kilo stykket, så han holdt ned af et halvt ton. For ganske kort tid siden, et år siden, hvis man vi er gået her for et år siden, så var det sådan, at der var rigtig mange butikker, der var tomme. Nu har vi oplevet, at rigtig, rigtig mange butikker, de er blevet lejet ud. Vi har et par enkelte lejemål heroppe, men så det er blandt andet en af de nyeste butikker, der lige er åbent. Vi har i mange år har vi savnet at få en lampebutik i Haderslev, og det har så endelig lykkes nu her, så det er vi rigtig glade for. Thank you.
Vi slutter jul i grænselandet af med magisk jul i Åbenrå. Først mødes vi med Åbenrås borgmester Thomas Andresen, som blandt andet fortæller om, hvordan der på trods af coronasituationen alligevel kan blive magisk jul i Åbenrå. Jul i grænselandet. Magisk jul i Åbenrå. Denne gang er DK Syds reportageteam taget til magisk jul i Åbenrå. Det er fjerde og sidste afsnit i programserien Jul i grænselandet. Også her har der ligesom i de øvrige købsteder været begrænsninger på grund af coronaen. Vi skal dog nyde juleudsmykkede torve og byens særlige julestemning. Vi har interview med borgmester Thomas Andresen, formand for Shop i City, Malene Byrjal Vipholm, Citychef Dorte Bjergum Hilby og en butiksejer. Alle fortæller om julen i en coronatid og hvordan de har grebet det an for alligevel at bibringe den rette julestemning. Er godt forberedt, men når det så er sagt, så skal det ikke spille en helt stor rolle. Vi har masser af plads, vi har strakt vores handel 3 uger inden vi plejer at gøre, så alle kan bare trygt komme og handle i Åbenrå. Ingen problem. Jamen det foregår i god tryk og ro og orden. Alt er godt. Vi har sørget for, at der er pyntet magisk op i vores fantastiske by. Så folk, de nyder vores smukke by, vores magiske juleby, som vi har skabt. Og indtil nu, der er vi glade og tilfredse. November er gået fint og positive fra alle de besøgende i byen. Både de kommer langvejs fra, men også de lokale. Så de støtter simpelthen og shopper i deres egen by. Så det er jo helt fantastisk. Det er julemandens kuffert. Den har han selvfølgelig taget med fra Grønland. Selvfølgelig. Yes. Her i Åbenrå har vi jo egentlig skabt et rigtig godt julekoncept de sidste mange år, og i desværre på grund af corona har vi jo ikke julehjertebyen op i år. Men vi har simpelthen skabt magisk familiejul. Og i en coronatid har vi jo selvfølgelig, overholder vi alle retningslinjer og regler, men vi har simpelthen spredt julen ud til hele Midtbyen. Og i vores lange gågade, der kan du simpelthen få den ene overraskelse efter den anden, hvis du går fra den ene ende til den anden. I en lang periode via byledelse, altså Shop City og Business Åbenrå, har fokus på alt, hvad der hedder nethandel og på de sociale medier og sådan nogle ting. Så det har vi arbejdet med i en periode af over to år. Så jeg vil faktisk vurdere at sige, at rigtig mange af de var allerede rustet den her corona, uden at vi vidste, at den egentlig var der. Og så er det selvfølgelig de der mindre enkeltmandsvirksomheder, men de er bare blevet mega dygtige på altså Facebook og Instagram osv. Så jeg synes faktisk, at de gør det rigtig, rigtig godt. Samtidig med har vi jo så lavet en fælles webshop, som så hedder Åbenråshop i .dk, hvor alle de butikker, der har lyst til at ligge derinde, enten med produkter eller med deres egen webshops. Og så har vi faktisk gratis levering i hele Åbenrå Kommune. Jamen stort set alle vores butikker har været med i nogle kurser, som er blevet lavet af blandt andet vores Shop i City og vores Business Åbenrå. Så det der med at være forberedt inden krisen opstår er vigtigt. Men det har bare vist, at det er vigtigt at være forberedt. Fordi fra det øjeblik, hvor kunderne sidder derhjemme og skal til at handle, jamen så skal der også være en hjemmeside at gå ind på. Og så har vi faktisk også haft en rigtig god service med, at man kunne få varerne udleveret og leveret. Og det synes jeg faktisk har fungeret rigtig godt. Vi gør jo meget. Altså ikke nok med, at vi markedsfører os massivt, både i trykte medier, på Facebook, på Instagram. Vi er ude og hele tiden være i dialog med alle vores kunder i byen og trække folk til. Vi har skabt det her magiske familieunivers i Åbenrå, som vi selv synes er blevet helt fantastisk, og det er også den tilgængelighed, vi får. Altså, vi er virkelig de sidste 14 dage, vi har været på med det her magiske jul, fået de største skulderklap, og folk er virkelig begejstrede over det, vi har skabt. For det er jo noget, du kan opleve 24/7. Det er jo ikke noget, der kun opleves i åbningstiderne, og butikkerne er
pyntet deres facader massivt op, og den rigtige julestemning er bare i byen. Det oser af jul i området. Det er fantastisk at værke. Simpelthen. Jamen her i Områ har vi faktisk gennem de sidste par år sammen med Business Områ og byledelsen i Områ skabt et kompetenceforløb for detailhandelsbutikkerne i byen, som jeg også selv har været en del af, som har klædt os rigtig godt på til at være digitale, og det handler både om nettet, og det handler om de sociale medier. Og derigennem er der simpelthen blevet skabt en platform, der hedder områshop.dk, hvor alle butikker har mulighed for at lægge produkter ind og få bragt varer gratis ud i hele kommunen. Og der vil jeg så dog alligevel pointere, at vi har jo en sikker julehandel her i Områ, så jeg synes, I skal komme ind og se og opleve vores dejlige magiske jul, i stedet for at stå i køen nede ved pakkeshoppen. Lige her til højre for mig, der har vi en tro kopi, en miniatyrudgave af Folkehjemmet i Områ. Og huset er faktisk normalt en del af vores højt elskede julehjerteby, som normalt står nede på Storetorv. Det har vi fået lov til at låne, så vi stadigvæk lige viser små tegn på, at vi altså har en julehjerteby, som desværre ikke kom op i år, men næste år der regner vi med, at vi er klar igen med den. Julehjertebyen er jo opstået ved, at der er en række familier, som også skal have en rigtig god jul. Vi kalder den jo et hjerte for alle, og det er fordi vi i Åbenrå har et hjerte for alle, og faktisk også gerne vil, at man får en god jul i børnefamilier. Så julehjertebyen er et sted, hvor du gratis går ned, hygger dig, får nogle æbleskiver, eller hvad det måtte være, og så afleverer du de penge, du synes, du kan undvære til, at der er andre, der får en god jul. Det er nogle miniatyrhuse, som folk har bygget frivillige, som vi har haft nogle virksomheder til at sponsorere. Blandt andet Rådhuset, som er lige her bag ved os, er bygget en miniatyr, hvor man så kan komme ind og få varmen, eller bare få en god snak. Og så har vi rigtig mange foreninger, der igennem hele året sidder og strikker og laver håndarbejde, som man så efterfølgende kan gå derned og købe. Så det er sådan en måde at samle nogle penge sammen, og det er jo faktisk over 500.000, vi samler sammen, sådan så en børnefamilie får sådan i omegnen af 1.500 kroner til igen at lægge nogle penge i detailhandlen, men også til at give en rigtig god jul, så man kan købe nogle gode julegaver og få noget godt julemad. Og der skal de jo selvfølgelig komme og tage et billede i vores superflotte selfie-væg her, og poste på vores sociale medier. Det vil vi sætte pris på. Men jeg tror egentlig, at attitude, det med, at man altid møder venligt personale, når man kommer herud, det er faktisk det, vi skal leve af. Det er en god tradition for, når man kommer til Åbenrå, at her bliver man altid mødt med en velkomst og et smil. Og det så er sagt, så har vi jo gjort rigtig meget ud af at markedsføre Åbenrå, altså at gøre rigtig meget ud af at fortælle, hvad det er, man oplever herude. Og så er der jo et kæmpe image, der løber forud. Det med, at vi har julehjertebyen, og nogle af husene har vi jo rent faktisk også i år udstillet. Det, at der er nogle kan man sige, næsepiger, der går op igennem gågaden med en julekurv og deler ting ud. Det, at julemanden er her, altså det er faktisk summen af rigtig, rigtig mange ting, der gør, at Åbenrå er værd at komme ud og handle i. Da det her kom, og julehjertebyen ikke blev til noget, så havde vi jo nødt til at tænke meget hurtigt i Shop City og skabe det her univers, vi er i gang i. Vi har sørget for at udvide vores jul. Vi har startet vores jul 14 dage før. Normalt tid for at sprede julehandlen lidt. Vi har ekstra bands på, det vil sige musikere, der går. Altså ikke noget, der står stille, men hele tiden i gang. Vi har julevand på hver eneste dag, vi har julenisser, vi har selfievæg, vi har masser af underholdning under hele december måned, så vi kan godt trække folk til. Ja, så har vi også lavet et nyt tiltag, hvor vi faktisk laver nogle pop-up-aktiviteter, ja, som vi egentlig ikke markedsfører inden, men vi lægger det så op efterfølgende. Som i sidste weekend, der havde vi nogle små ponyer gående i gågaden, og det skaber bare mega meget lykke, altså. Så det er noget, vi kan trække ind, som egentlig bare lige opstår. Det har vi faktisk arbejdet rigtig med, og så selvfølgelig musik. Folk og borgere og de lokale og sådan ting, de er altså meget bevidste om, at
hvis man vil have en aktiv midtby, jamen så er det i de her butikker, deres egne butikker faktisk, de skal lægge deres julehandel. Men jeg synes, det er en positiv stemning, og folk er meget bevidste omkring julen og handlen i det hele taget. I kraft af vores kompetenceforløb har vi i butikkerne imellem også fået et rigtig, rigtig stort og nært samarbejde. Så vi, kan man sige, snakker mere med naboen over gaden, end vi har gjort før. Det har virkelig løftet niveauet og serviceniveauet og engagementet i hele gågaden. Og hvilket vi kan mærke tydeligt på, at der er nærmest, ja, de sidste mange måneder er poppet nye butikker op i gågaden, så vi har meget få lokaler tilbage i gågaden her i området. Og det er typisk faktisk sjove og spændende specialbutikker, der dukker op. Jeg møder rigtig mange mennesker i gågaden, og der er kommet sådan en folkestemning op, at man siger, jamen lige netop i år, der skal man lægge sin handel på nettet, men lokalt, fordi det er en win-win. Altså hele den her snak om, at vi står skulder ved skulder, den har også smittet på den måde, som vi arbejder på her i Aabenraa. Så mine forventninger er store, og de sidste julegaver, jeg skal have købt, er ikke købt endnu, men de bliver købt her, det er helt sikkert. Maggies familiejul, det giver sig selv, altså det er jo en oplevelse uden lige at være i vores by. Den er smukkere end nogensinde før, og det kan vores baggrund jo også bare give en lille information om, hvordan den ser ud. Så kom og oplev vores fantastiske, magiske familiejul i området. Så nu kan du ikke høre noget musik i baggrunden, men normalt så er der et orkester, der spiller noget banjo-musik. Der er en julemand, der går op og ned ad gågaden. Der er nogle slikposer til børnene. Der er nogle nissepiger, der går rundt med en kurv under armen og deler æbleskiver ud. Der er butikker, som er pyntet, men i det hele taget også tænker jeg, at når I går en tur igennem byen om lidt, så vil I opleve, hvor meget der er gjort ud af detaljer omkring at pynte byen op. Så jeg tror egentlig, at den der julevarme, hjertevarme, som man gerne skal komme herind med, at den bliver bare yderligere forstærket, når man ser, hvor vi har gjort ud af det. Så mangler bare lidt for unge af. Ja, sneen kan vi ikke klare, men jeg tror egentlig et eller andet sted, hvis man er i julestemning og går og nynner en lille julesang, så kan det også være, at snefald kommer dryssende, og så er den med også. Vi har kunnet mærke hen over sommeren, i kraft af, at folk skulle holde ferie og opholde sig i Danmark og ikke tage ud og rejse, at vi har nok også i kraft af genforeningen haft rigtig mange turister. Mange turister både fra Nordjylland og fra Sjælland, og som har opdaget, hvor dejligt Sønderjylland er, og virkelig været positivt overrasket. Og mange af dem, de vender tilbage her til jul. Der er stadigvæk rejserestriktioner, så vi er super positive, og det har faktisk også gjort, at folk de har lagt penge i butikkerne. Jeg står i en forretning hver eneste dag, og der er ingen tvivl om, at kunderne kommer, og de vil gerne handle shop i deres egen by, fordi de ved også, hvor vigtigt det er for, at vi har en detailhandel på den anden side af julen, også om et år eller to igen. Så jeg kan virkelig mærke, at folk de kommer til os, inden de går hjem og forsøger på nettet. De spørger i butikkerne først, og det er fantastisk, og de ved, hvor vigtigt det er. Så jeg er meget over, hvor mange kunder, der virkelig støtter op. Så jeg er sikker på, at vi nok skal komme trygt og godt igennem julen. Så vi har en gågade på den anden side, og et aktivt byliv på den anden side. For det er vigtigt for hele kommunen, at vi har en aktiv detailhandel. Det er vigtigt for vores huspriser. Det, alt hænger sammen, og det skal man jo ikke glemme. Alt er bundet ind under en stor klokke, og hvis den ene ikke fungerer, så går der ud over den anden i den sidste ende. Så vi står sammen, men det kan vi også mærke, at kunderne de giver os ude i butikkerne i hvert fald. Det er den følelse, vi har nu. Jamen, jeg tænker, at der bliver talt meget dansk i vores gågade. Meget positivt, men vi elsker jo også, at der kommer nogen syd for grænsen, som måske har lidt svært ved lige at komme herop. Men ellers så adskiller julen sig ikke væsentligt fra andet end, at jeg tænker, at vi i år står tættere sammen, og at julen kommer til at spille en meget, meget større rolle i år. Julevarmen kommer til at være mere markant, tror jeg, i år, end de andre år. Men ellers, så skal det bare være en god jul. Tyskerne har jo ikke rigtig muligheden for at komme herop på samme måde som vi. Men vi har haft besøg af nogen, der stadigvæk var muligheden for det. Men grænsen er jo, som den er nu. Så det er jo, hvad det er. Vi kan ikke gøre noget ved det.
Jeg vil godt lige knytte en kommentar. Vi er faktisk rigtig, rigtig mange besøgende fra, hvad hedder det, Sjælland og hvad hedder det, Fyn og Aarhusområdet. Og det kan vi jo mærke ved, at hoteller og så videre i nærområdet, de melder faktisk en rigtig god beliggenhed. Nej, det hedder det i hvert fald ikke. Det hedder belægningsprocent. Beliggenhed. Ja, beliggenheden, den fejler heller ikke noget. Men vi og vores julemænd er jo en god sparringspartner til os, fordi de snakker med rigtig mange mennesker, og de fortæller os jo, og selvfølgelig også butikkerne fortæller, jamen der er mange besøgende udefra. Og det er jo, altså det er jo enormt stort. Om jeg tror også, at hele det her genforeningsår, som egentlig ikke er blevet til noget, men det har bare gjort, at vi har fået rigtig god markedsføring i de større byer og har trukket en masse mennesker til i hele sommerperioden, og nu er de på besøg igen. Så hvad hedder det, tyskerne, der har vi desværre ikke så mange af, men så har vi så til gengæld nogle andre. Danskerne er et folkefærd, der rykker sammen, føler vi, og det kan vi tydeligt mærke i, at vi har, som sagt, haft mange turister og har stadigvæk mange gæster udefra. Og folk, de bakker hinanden op. Folk bakker lokalt op, og folk er positive og har ligesom fået øjnene op for, hvor et dejligt smørhul vi bor i her i Danmark, og hvor privilegeret vi egentlig er. Og det afføder, at vi simpelthen bakker hinanden op, og folk, de handler lokalt, så det er rigtig dejligt. At handle nu lokalt, lad være med at lægge penge ud på nettet, så er vi her også og har mulighed for at yde en ordentlig service i årene fremover. Corona-venlig jul! Julen var lige til post! Husk, besøg Svung by, Aarhus.